Hvad så? Velkommen til hende deres YouTube-kanal. Ja, hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der har vi Victor Lander med. Hej. Han har lige optrådt på Seniorfestival, og nu vil vi lave noget FDF'er eller ej med ham. FDF'er eller ej? Ja. Okay. Er det sådan udendørsudgaven af S.P.K.? Nej. Nej, godt. Okay. Jeg har nogle billeder af nogle kendte mennesker med, og så skal du gætte, om de har været FDF'er eller de ikke har. Okay. Er du klar på det? Jeg er klar. Okay, så har vi den første her. Åh! Mikke Øgendahl. Han er fra Falster jo. Der er et F i. FDF. Det kunne godt stå. Jeg ved ikke, hvad... Det har han sgu nok. Det tror jeg, han har. Mit gæt er, Mikke Øgendahl har været FDF'er. Det har han ikke. Nej! Nej, han har ikke været FDF'er. Hvorfor fanden går han så meget i corgi shorts så? Så er det næste, vi har her. Sigurd Barrett. Åh. Lærer man at spille musik på FDF? Det kan man på det nogle kurser og sådan noget. Ja. Hvor lang tid har FDF været en ting? Det er mange år gammel, ikke? Jo. Det er ældre end Sigurd Barrett. Det er en del ældre end Sigurd Barrett, okay, jo. Okay, Sigurd Barrett er gammel. 1902. Ja. Er han fra 1902? Nej. Altså, man hiver ikke Sigurd Barrett ud af nummer musik, det er fordi han havde FDF'er. Sigurd Barrett, FDF'er. Det er rigtigt. Ja, sådan han der. Han har faktisk også skrevet nogle sange til vores sangbog, Mars og Lejr. Nå, kan man bare det? Kan jeg skrive en sang til jer? Ja, det kan du sagtens. Vi kan skrive en sang sammen. Du skal bare lige... Det er f***ing klar på. Det er mere klar på. Åh, undskyld mig ikke, Ben. Det er jeg klar på. Nu har vi den næste her. Selveste Kato. Da Kato var FDF'er. Det lyder ikke rigtigt. Jeg tror ikke, Kato har været FDF'er. Jeg siger nej. Kato, han har været FDF'er. Ja, det går dårligt, gør det ikke det? Det går lidt dårligt. En af dem bør være mig, for det, så kan jeg sige, at det har jeg ikke været. Men det kunne jeg godt tænke mig lige. Okay, ja, jeg er klar. Det næste, Joachim Mæhle. Joachim Mæhle. Jeg kender jo en, der er fra samme by som ham. Han er Bakland. Har han i Bakland været FDF, jeg tror? Er det fordi, jeg har noget hjælp ude foran? Jeg tror, at Joachim Mæhle har haft for travlt med at score damer og spille håndbold. Så jeg tror, at... Jeg ved godt, han er fodboldspiller nu. Ej, jeg ved det. Jeg ved det godt. Joachim Mæhle er fodboldspiller og ikke FDF. Ja, altså vi plejer jo faktisk at sige, at FDF er for alle dem, der ikke kan spille fodbold. Han er ikke gået til FDF. For alle dem, der ikke kan spille fodbold. Er det der står på FDFs side? Nej, nå, det okay. Er det ikke. Det er bare... Det er altså fedt slogan. Det kunne jeg godt lide også. Nu kan jeg jo se, hvem du tager frem nu. Han her, Mark Lefebvre. Har han, eller har han ikke været FDF'er? Det dumme runde hoved der. Han var her jo sidste gang og optræd. Jeg kigger søgende på kamerafolk og lydmænd. De håber, om nogen giver mig et hint. Det gør de ikke. Mark Lefebvre er simpelthen... Han har... Jo. Nej, han har ikke været FDF'er. Det har han ikke været. Nej, det har han ikke. Nej, det har han ikke været. Sådan. Nej, det går lidt bedre nu. Nu går det bedre. Godt, jeg kan mærke, at jeg er on a roll nu. Kom med næste. Ja, nu kommer hun. Nu kommer selveste hun. Selveste statsministeren. Har Mette Frederiksen været FDF'er? Det siger hun jo, hun har. Men det har hun ikke. Hun har ikke været FDF'er. Hun har været FDF'er. Nej! Mette Frederiksen har været FDF'er. Nå. Så er den næste her. Uffe Holm. Ej. Hvad er det for nogle typer, der er FDF'er, og hvad for nogle typer spejder? Spejder, det er de nederen typer. FDF'er, det er de seje typer. Så har han været spejder og ikke FDF'er. Han har været FDF'er. Han har været FDF'er! På den måde så er du jo ikke nederen, Uffe. Og så har jeg jo faktisk bekræftet. Klip. Den næste, vi har, det er Lars Lykke. Han har været over Atlanten jo. Med selveste Umut. Det er et stof, man kun kan være gjort af, hvis man har været FDF'er. Han har ikke været FDF'er. Han har selvfølgelig ikke været FDF'er. Han har været... Ej, det gik godt lige indtil jeg sagde, at det gik godt, og så gik det dårligt. Hvor mange har jeg rigtig nu? Okay, jeg har 4 rigtige. Godt, den femte, den kan redde mig. Den kommer her. Nikolaj Likås. Nikolaj Likås. Hans far drak, så er man FDF'er. Han har været FDF'er. Sådan der. Jeg, I må sætte alt muligt spørgsmålstegn i min logik, men indtil videre, så den fungerer for mig. Jamen, så kører vi bare videre med den næste. Thomas Warberg. Jamen, så er vi jo på alkohol igen. Men man må jo faktisk ikke drikke i FDF. Nej, så har han i hvert fald ikke været FDF, for det er en ting, der er sikkert. Nej,
Det kan da godt være, han... Nej, han har været spider. Han har ikke været FDF, for han har en bit om... Vi har været... Vi har vel alle sammen været spider. Ja, han har en joke om, at han har været spider og ikke FDF'er. Så jeg går med, at han har selvfølgelig ikke været spider. Han har været FDF'er. Han har været FDF'er. Ja, som jeg sagde. Ja, den ved jeg godt. Den fik jeg lusket mig til, men den tæller. Fedt. Men det er rigtigt. Jeg har også hørt ham sige spider, men han har været FDF'er. Ja, så er det jo også sådan, vi har jo kreativ frihed i vores materiale. Ja. Så må vi jo gerne sige noget, der måske ikke er. Så hvis han siger spider, så er der også flere, så er der, flere der kan grine der det. Der forstår det. Ja. Men så har vi den sidste her. Ja. Åh, det var mig. Ja. Hvordan bliver man FDF'er? Kan jeg melde mig ind nu, og så sige, at jeg er FDF'er? Ja, indenfor, sagtens. Hvor hurtigt kan man gøre det? Det ved jeg ikke. Det kan du gøre nu, så er der tre gratis prøvegange. Så jeg har en gratis prøvegang. Du kan bare sige, hvor du gerne vil være FDF'er henne, og så har du tre gratis. Og så næste komiker, I har inde, og de så spørger, har Vitalander været FDF'er? Og de så kender mig jo og siger, det har han aldrig nogensinde været. Så siger I, det har han faktisk været. Ja. Fordi at jeg nu er FDF'er på prøve. Ja. Fedt. Jamen, jeg er FDF'er. Hvilken kreds vil du gerne være i? Inderkredsen. jamen, jeg er i inderkredsen. Jeg er FDF'er. Tak. Fedt. Yes. Det var hyggeligt. Jamen, det var egentlig bare alt, vi havde. Tak, fordi du gad være med. Det var så let. Det var mega fedt. Ja. Og alle jer derude, husk lige at like og subscribe. Og skriv også lige en kommentar. I kan jo eventuelt skrive hej til Victor. Jeg svarer nok ikke. Nej. Ellers så ses vi bare i vores næste videoer. Hej! Kan du også vinke? Det var sgu da meget nemt. Det var meget sjovere, end at stå og vores fotografer det her.